Tak for muligheden for at være med. Det var altid rart at komme med på et afbud, så er forventningen ikke så stor. Så vil jo I alle sammen, der kommer, for at høre en anden, og så må vi jo så se, om vi bliver skuffet og er færdige over, at det ikke blev den anden, der kom. Jeg har så kun haft en uge til at tænke over temaet, hvor er vi på vej hen. Det er jo sådan set et tema, som altid er aktuelt, og altid har været aktuelt. Og der er også altid været sådan en vis bekymring, hvor er vi? Hvor er vi egentlig på vej hen? Så derfor så er en af dem, som egentlig anser for, i hvert fald i ånden, en af mine venner, han skrev på et tidspunkt, dagens unge elsker luksus, de opfører sig dårligt, foragter autoriteter, har ingen respekt for ældre og taler i stedet for at arbejde. De unge rejser sig ikke op, når ældre kommer ind, de modsiger deres forældre, de praler, de spiser grådigt og de terroriserer deres lærere. Det var Sokrates, der levede fra 470 til 399 år før Kristi fødsel. Så diskussionen om, hvor vi er på vej hen, og hvad fremtiden bringer, den bliver vi aldrig færdige med. Derfor er den stadigvæk rigtig god at tage. Den er rigtig god at tage sådan en status på, hvor vi er henne. Og da jeg sådan så indbydelsen og også så, at Rune Lykkeberg, han skulle runde af, så tænkte jeg, jeg må hellere være den optimistiske i dag. Så jeg gør det, at jeg fortæller lidt om de udfordringer, jeg ser, hvad det er for nogle forandringer, der gør, at man faktisk kan sige lige nu, at der er rigtig mange ting, der gør, at vi er på vej et nyt sted hen. Et andet sted, end vi har været i årene før os, men så også fortælle om, hvad jeg ser muligheder for, at de nye steder rent faktisk kan blive til gode steder. Og jeg gør det ved at starte ud i den helt store globus, den helt store verden, og så langsomt bevæge mig indad og kigge på Danmark, og så slutte af med at kigge på, hvad er vi egentlig som mennesker, hvor vi som mennesker på vej hen. Men hvis vi starter ud i verden, så havde jeg den helt store fornøjelse i alt for kort tid at være udenrigsminister. Det tror jeg enhver, der har været udenrigsminister, siger, at det var alt for kort tid. Jeg snakkede både med Martin Lidegaard om det og med Holger K. Nielsen om det og andre, de siger alle sammen, det var alt for kort tid. Uanset hvor lang tiden var, så var det alt for kort. Fordi verden er utroligt spændende at beskæftige sig med. Og i de halvanden år, jeg var der, der skete der faktisk noget, som har betydet, at verden begynder at se anderledes ud, end vi havde været vant til i det meste af vores levetid. Faktisk har det været sådan, at siden 2. verdenskrig, der opstod der en verdensorden, der ligesom satte rammerne for, hvordan vi arbejder sammen. På tværs af kontinenter, på tværs af verdensdele, ja, så var det faktisk sådan, man kan sige, at efter 2. verdenskrig, der var det den vestlige dagsorden, der satte sig. Når USA og Europa kunne finde sammen, når de store lande i Europa og USA havde fælles dagsordener, så kunne man bestemme. Og så skabte vi et regelbaseret samarbejde rundt i verden efter vores eget billede. Rusland havde ingen kræfter, Kina havde ingen interesse i det, og der var ikke andre lande rundt i verden, som rigtig havde selvstændigheden eller styrken til at gøre det. Så vi kunne faktisk designe en verden ud fra vores billede. Og når man læser, hvad FN's formålsparagrafer de er, så ligger det meget op af den europæiske menneskerettighedskonvention. Når man kigger på handelssamarbejde, det der nu hedder WTO, når man kigger på, hvilken betydning NATO har haft, eller i vores egen del af verden, EU har haft, så er det bygget op over et mønster omkring, at det skal være regelbaseret, altså man skal lave nogle love, så det ikke er den, der er stærkest, der bare bestemmer, men der er nogle love, nogle regler, der gælder, uanset om du er stor eller lille. Det skal være internationalt styret. Altså vi er alle sammen klar over, at vores eget land er ikke nok i sig selv. Vi er nødt til at have noget samarbejde med folk udefra og en domstol, hvor man kan gå til. Det er jo faktisk forbløffende, så mange lande, der accepterede, at der er internationale domstole. Menneskerettighedsdomstolen i Strasbourg, krigsforbryderdomstolen i Haag, voldgifter rundt omkring, hvor i stedet for at sende soldater, så sender man advokater.
Ja, de er også en slags mennesker. Og så får man løst tingene på en ordentlig, fredelig måde. Vi havde samarbejde, vi havde respekt for andre lande. Det var ligesom de nøgleord, der var. Men det, som blev bygget op efter 2. verdenskrig, de her, kan man sige, store plader, som man byggede verden op efter, de begyndte at bevæge sig af forskellige retninger. Der er nye store magter på vej frem, og så er Vesten vores del af verden. Vi er faktisk ved at smide førertrøjen fra os helt af os selv. Hvis vi kigger rundt, så er Kina nu for alvor rykket fra at være et land, der fokuserer på sig selv, til at være et land, der i høj grad fokuserer på omverdenen. Landene i Asien, men også i Afrika, hele vejen ind til Rusland og til Europa, der føler Kina nu, at de har retten til at være medbestemmende over, hvad der skal ske i andre lande. Indien, som har sagt, at de skal bruge deres størrelse og styrke til at vise, at de kan mindst lige så meget som de europæiske lande, og med ideen om at sende raketter til månen, også vist, at det ikke bare er på jordkloden, men også i rummet, at Indien har ambitioner. Nigeria, et land, som vi måske ikke i dag tænker ret meget over, men som i 2050 vil være verdens mest folkerige demokrati. Brasilien, Sydafrika, Indonesien. Der er faktisk rigtig mange lande, der rundt om sidder og tænker, det der med, at USA og Europa skabte samarbejde ud fra deres tankegang, ud fra sådan en europæisk, anglosaksisk tankegang, det synes vi ikke er rimeligt længere. Nu vil vi gerne frem. Og på den ene side kan jeg jo godt forstå dem. Jeg kan rigtig godt forstå dem, fordi hvis man nu er et land som Indien og Kina, der hver har omkring 1 milliard mennesker, hvorfor skulle man så bare sætte sig tilbage og så mene, at noget, som man engang efter 2. verdenskrig havde bestemt mellem USA og Europa, skulle være vejen frem? Men problemet er, at det vi har holdt fast i, nemlig en reguleret markedsøkonomi, menneskerettigheder, demokrati, ytringsfrihed, ligestilling, det er jo faktisk nogle af de værdier, de begynder at udfordre undervejs. Og skiftet har været på vej under længe, kan man sige, fordi at Kina har været på vej frem, Indien har været på vej frem, Brasilien har været på vej frem, Sydafrika har været på vej frem. Men det var ligesom en meget klar skillelinje fra 2015 til 2016. 2015, det var sådan de store aftalers år. De store internationale aftaler. Der havde vi vedtagelse af de 17 verdensmål i New York i USA i september, og vi havde den kæmpe store klimaaftale i Paris i december. Alle landene i verden gik sammen om at sige, her er noget, vi skal bygge op i fællesskab. Og man bøjede sig mod hinanden. Man bøjede synspunkter mod hinanden, og man accepterede kompromiser, fordi man vidste, at det var kun, hvis vi stod sammen i fællesskab, at vi virkelig, virkelig blev stærke. Så da vi kom ud af 2015, så sagde vi, yes, nu har diplomatiet virket. Nu har vi kunnet se, hvad vi kan bygge op, når vi arbejder sammen. Det her, det er den rigtige vej. Så kom 2016. Kan I huske, hvad I lavede Sankt Hans aften 2016? Det kan jeg. Meget tydeligt. Jeg fulgte med i afstemningerne i Storbritannien om Brexit. Og jeg havde ikke troet, at det blev et liv. Jeg kan også huske, hvad jeg lavede senere på året, nemlig i november måned, da der var amerikansk valg. Jeg husker, at da klokken blev 1, og Hillary stadigvæk førte klar, så gik jeg i seng og smilte og tænkte, når jeg stopper i verden, så i morgen så er verden, som den plejer. Så vågnede jeg klokken 5, tegn på, at jeg er ved at få den alder, hvor mænd skal op midt om natten, for jeg skulle også. Og så tænkte jeg, lige min telefon. Så kiggede jeg på telefonen igen. Tænkte, det kan ikke passe. Jeg prøver lige at gå ind og sove igen. Men det hjalp ikke selv en time senere, der var Trump stadigvæk valgt som præsident. Og det var ikke det eneste. Det var også i 2016, at Filippinerne fik en præsident, der hed Duterte,
som går ind for at have dødspatruljer, og at politiet har ret til at skyde narkohandlere og narkomisbrugere uden rettergang. Han siger det godt nok ikke direkte, men de retsforfølger ikke dem, der gør det. Der skete noget i 2016, hvor det der håb om, at samarbejdet, den vestlige verden, samarbejdsmodellen, diplomatiet, det internationale samarbejde, at det ligesom blev lagt ned. Hvor vi i 2015 til FN's generalforsamling hørte Obama tale, og jeg sad sammen med vores daværende FN-ambassadør i Petersen, og da Obama havde talt i 3 kvarter, så lænede han sig over til mig, og så sagde han, prøv at forestille dig, hvis det bliver Trump, og så grinte vi væk to. Det gør vi jo ikke længere. For efter Trump, der er der bare sket en forandring i, hvilken rolle USA spiller. USA har været fanebæreren, sådan for vestlige værdier. De er ufejlbarlige. Der er masser af ting i USA, jeg ikke bryder mig om. Men alligevel har USA, på trods af hvem der har været præsident, om det har været republikanere eller demokrater, så har de holdt fast i vestlige værdier som frihed, som demokrati, som markedsøkonomi. De har holdt fast i, at man skulle have et regelbaseret samarbejde, og de har holdt fast i, at de skulle være med til at sikre freden i vores del af verden gennem NATO. Og vi har været fra dansk side en af de største vindere af det her system. Og det vil være, fordi vi har brugt den sikkerhedsparaply, der har været spændt ud, til at skabe økonomisk vækst. Der har været en sikkerhedsmæssig tryghed. Altså, vi har godt nok haft rigtig mange øvelser om, at nu kommer russerne og sådan ting, men vi tænkte alligevel, de kommer nok ikke, når vi har amerikanerne på vores side. Og derfor har der været mange ting, hvor vi fra dansk side har kunnet leve fredeligt og roligt og trygt, fordi der har været en samarbejdsform. Og vi har jo som et lille land alt mulig grund til at være glad for, at der er regler i verden, der definerer, hvordan man løser konflikter og stridigheder. Det har det været, når vi diskuterede med Norge om, hvem har egentlig overherredømmet omkring Grønland. Det har vi gjort, når der har været masser af andre spørgsmål undervejs. Så i stedet for, at det er landenes størrelser eller muskler, vores militære magt eller vores økonomiske formåen, så er det reglerne, der afgjort, hvordan konflikter blev taget over og afgjort. USA er der ikke længere. Med Trump som præsident, så har man ikke bare mistet fyrtøjen, man har simpelthen taget fyrtøjen af og smidt den fra sig og sagt, det her det er vi ikke interesseret i at lave længere. Og der er som sagt rigtig mange ting, USA har lavet som fejl, når de har fyrtøjen på. Det har absolut ikke været alt, jeg synes, der var lige kønt. Men når der ikke er nogen, der har den der fyrtrøje, hvad sker der så? Så kunne man jo godt ønske sig som europæer og som glødende EU-tilhængere, at så vil EU træde frem og sige, godt, så tager vi den. Men hvad har vi lavet siden 2016? Vi har brugt rigtig meget tid på at finde ud af, hvad det egentlig ved i Storbritannien. Og det ved de ikke endnu. 31 dage før deadline, som det er i dag, de ved det ikke endnu, hvad der skal ske derovre. Og det er jo et kæmpemæssigt problem. At her havde vi chancen for, at vi som Europa, som verdensdel, som kulturel værdimæssig magt, kunne tage ansvaret og sige, godt, så fører vi det videre. Så er det os, der har en klar og stærk stemme i forhold til rettigheder, markedsøkonomi, regelbaseret samfund. Men vi har brugt tiden internt. Vi har stået stille. Og Danmark har stået på sidelinjen af alt det her. Vi har ikke rigtig haft mulighederne for at skubbe på, fordi når vi har forsøgt at tage ordet rundt omkring, så har jeg sagt, okay, hvis I synes, at Europa skal fylde noget mere, kunne I så ikke bare tage at være helt og fuldgyldigt medlem? Det kan man have mange holdninger til, at man skal være eller ikke skal være. Det er bare et faktum, at når ikke vi er fuldgyldigt medlem, så vejer vores stemme mindre end andre landes stemme. Også andre lande af samme størrelse. Fordi hvis vi ønsker mere samarbejde, så er de andres første bud til os, at så kan vi bare starte med at samarbejde om det, hvor alle vi andre vi er i gang. Og derfor har vi ikke fra den side haft mulighed for rigtig at skubbe på, og de andre lande har ikke haft mulighed for at gribe den, fordi de har været optaget, helt naturligt har de været optaget af Brexit, men også af migrationskrise, af økonomisk krise, af ungdomsarbejdsløshed,
af gule veste i Frankrig, af politisk kaos i Italien. Og så er der måske også nogle lande midt i EU, som i dag ville have svært ved at blive medlem, hvis ikke de allerede var der. Polen og Ungarn, for bare sagt det helt direkte. Lande, der er glidet fra en demokratisk retning til en mere og mere autoritær styreform, hvor folk med andre holdninger, hvor politiske partier bliver chikaneret og holdt ude. Og det betyder, at den mulighed, vi har haft, hvor vi kunne have gjort noget, hvor vi kunne have grebet den og sagt, godt, så er det os i Europa, der fører faklen videre, at den har vi ladt ligge, fordi vi har været internt uenige, og fordi vi har kigget mod vores egen navle, vores egen indre, i stedet for at kigge ud i verden og gøre noget. Derfor er det, at andre lande fylder noget mere. Men det her er jo et øjebliksbillede. Og man må aldrig nogensinde tro på, at verden bare fortsætter af samme kurs, som den har haft hidtil. Fremtiden kommer fra dem, der skaber fremtiden. Og derfor tror jeg også på, at vi har en mulighed for at forandre den her fremtid. Fordi hvad er det, der sker, når Trump trækker USA ud af for eksempel klimaaftalen? Ja, der er faktisk det, at en lang række amerikanske delstater, de siger, hey, vi vil godt være med. Californien, nordøst USA, Massachusetts og så videre, de vil gerne være med, de er måske ikke så overraskende. Men der er faktisk også nogle traditionelle republikanske delstater. Texas, der siger, hey, vi vil faktisk også gerne være med. Der er nogle række byer, Chicago, Houston, Miami, der siger, vi vil godt være med. Fremtiden kommer fra dem, der skaber den. Og det, der sker i øjeblikket, det er, hvor landene nogle gange virer lidt tilbage, så tager delstater og byer over. Noget af det mest spændende, der kommer til at foregå i Danmark det her efterår, det bliver, at vi bliver hjemsted for de store byers samarbejde, eller man kan sige, de progressive byers samarbejde, det der hedder C40, hvor København er en af dem, men også Paris, Berlin, Los Angeles, Chicago, og det er nogle af de byer, som virkelig kan gøre noget. En gang imellem, når vi kigger på amerikansk politik herover fra vores del af verden, så ser vi kun til Det Hvide Hus. Men faktisk sker der rigtig meget mere politik ude i delstaterne og ude i byerne, blandt borgmesterkontorerne, blandt guvernørerne, end der sker inde omkring Det Hvide Hus. Og derfor er der en mulighed for at holde fast i USA, ikke som nation, men som dele af nationen i at lave et klimasamarbejde. Det vi ser i øjeblikket, det er, at virksomheder begynder at tage over, hvor politikere de virer tilbage. Nogle af de mest ambitiøse på den grønne omstilling i Danmark er ikke så meget det, der foregår på Christiansborg, hverken med den tidligere eller den nuværende regering. Det er faktisk, hvad der foregår på en række virksomheder. Jeg siger, vi vil være fuldstændig klimaneutrale inden 2040, eller for nogens vedkommende inden 2030. Selv når vi snakker om, at vi fra regeringens side har fået en ambition om, og det må vi så finde ud af, om den kan lade sig gøre, at vi skal lave en 70% reduktion, så er der så nogle danske virksomheder, der siger, at 70% er ikke nok. Vi vil lave en 100% reduktion af vores CO2-udledning. Og det er ikke bare små virksomheder, og det er ikke bare virksomheder inden for den traditionelle klima- og miljøteknologi. Det er faktisk nogle af de rigtig, rigtig store virksomheder, både i Danmark og på verden. Jeg er sikker på, at hvis I går en tur ned i jeres lokale dagligvarerbutik, uanset om I handler på Fur eller på fastlandet, så kan I næsten ikke fylde en kurv med almindelige dagligvarer, uden I køber et produkt fra en stor koncern, der hedder Unilever. De ejer nemlig alt muligt forskellige. De laver alt fra shampoo til chokoladebarer. Og de har sagt, at de vil stå i spidsen for en grøn omstilling blandt alle deres leverandører og sørge for, at de bliver klimaneutrale. Vi ser borgere tage initiativer, vi ser civilsamfundsorganisationer tage initiativer, som gør, at jeg rent faktisk, på trods af, at jeg er bekymret for landets måde at arbejde sammen på, er optimistisk i forhold til, at vi finder samarbejdsformer undervejs. Greta Thunberg har vækket vores ungdom. Man kan godt en gang imellem føle sig lidt gammel, når man sidder og tænker, at nu er ungdommen blevet sløv. Men det har jeg faktisk gået og tænkt over, hvornår kommer der modsvar til den udvikling, vi har for ungdommen. Og det kan jeg sige, at det er der kommet nu. Nu skal Greta Thunberg passe på med, at hun ikke tager mod fra den, ved at sige, at det hele er så håbløst, at det kan være lige meget.
Jeg tror, det er vigtigt, at man vækker ungdommen, men at man også giver dem et perspektiv for, at det, de gør, rent faktisk kan nytte noget. Og derfor er der noget rigtig, rigtig positivt i al den energi, som Greta Thunberg og de andre unge har lagt i hele spørgsmålet omkring klimaudfordringen, der er i verden. Men vi skal sørge for, at de også kan se ideen i at gøre en indsats. Vi skal sørge for, at vi også kan vise dem, at det vi gør rent faktisk nytter noget. For når man kigger igennem medier på verden i dag, så vil jeg godt medgive, at der kan blive en lille smule skeptisk over, om det hele nytter noget. Fordi der er meget fokus på, der hvor det går skidt, der er meget fokus på, hvor vi har udfordringer. Men faktum er faktisk, at verden i dag er et bedre sted end i mange, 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 mange år før, hvis ikke nogensinde før. Og jeg har, som mange andre, følt det meget inspirerende at læse en nu afdød svensk læge og forfatter, der hedder Hans Rosling. Han skrev en bog, der hedder Factfulness, hvor han gik ind og kiggede på, hvad er det rent faktisk, der så sker i verden. Ikke ved at læse avisoverskrifter, ikke ved at se CNN eller svensk tv, men ved at læse, hvad sker der rent faktisk ud fra de officielle tilgængelige statistikker fra myndigheder, der er troværdige. Og det han siger, det er, at uanset hvor han har været hen og spørge, så mener folk, når han holder foredrag, så mener de, at verden er mere skræmmende, mere voldelig og mere håbløs, eller i kort form mere dramatisk, end den er i virkeligheden. Vi kan godt, når vi følger med frem i fjernsynet, synes, at der er rigtig mange konflikter rundt om i verden. Der er rigtig mange dødsfald ved krige og slåskampe. Sagen er, at dødsraten i krig og konflikt i 1914 var nede på 1,4 døde for hver 100.000 mennesker. I 1994 der var den på næsten 5 for hver 100.000 mennesker. Og i 72 der var dødsraten på 7 for hver 100.000 mennesker. Over årene er antallet af væbnede konflikter mellem lande faktisk faldet mere og mere og mere. Og så kan man sige, jamen, så er vi jo ramt af terror i stedet for. Så må terrorne jo betyde rigtig meget. Igen i 2014, så var der 6 terrordødsfald for hver million mennesker, der var i verden. Det betyder, at i sådan en by som Odense, der er det så hver 1. Prøv at forestille dig, hvor mange der dør i trafikken i Odense. Og hvad er vi mest bange for? Der er ikke så mange, der er bekymret for at sætte sig ud i sin bil. Men det kan godt være mange, der sådan føler en lille smule skræmt, når man hører omkring Al-Qaida, ISIL og alle mulige andre. Men sagen er faktisk, at hvis man så går tættere på tallene, så langt de fleste af de her terrordødsfald, de var i 3 lande. De var i Irak, i 7 lande. De var i Irak, i Syrien, i Afghanistan. De var i Iran, de var i Egypten. Og så kan jeg huske de 2 sidste, fordi der har printet forkert. Men hvis man tager de der lande væk, så er det faktisk sådan, at vores del af verden er blevet langt mere fredelig. Terror i Europa var langt højere i 70'erne og 80'erne, end det er i dag. Så vi har fået en fredeligere verden. Vi har også fået en mere retfærdig verden. Antallet af fattige, der er i verden, var i 1990, da jeg forlod Lemvi Handelsskole, der var andelen af fattige i verden, det var på 35,9%. Altså andelen, for hver gang du havde 100 personer i verden, så var ca. 36 af dem ekstremt fattige. I dag er det under 10%. Under 10%. Og så ved jeg godt, at ekstremt fattigdom, det er virkelig, virkelig fattigt. Altså vi snakker om at leve for knap 2 amerikanske dollars om dagen. Men prøv lige at se udviklingen fra ca. 36 til under 10% på det, der svarer til 30 år. Når vi med FN's verdensmål har sat os den målsætning, at vi inden 2030 skal udrydde den ekstreme fattigdom i verden, så tror jeg faktisk, det er muligt. Og det vil være første gang nogensinde, at vi kunne sige til os selv, at nu lever vi i en verden, hvor der ikke er nogen, der er i ekstrem fattigdom. Pigernes andel af skolegangen, den er gået op. I 97, der var det 78% af pigerne i verden, der gik i skole. I 2018 var det 88%, og hvis man tager en drengene, så er det 90%, så ikke bare har vi fået flere piger i skole, de har stort set også indhentet drengene.
Det jeg bare vil sige med det her, det er, at vi har en situation, hvor verden i øjeblikket på landeplan er udfordret. Men på grund af byer, delstater, virksomheder, borgere rent faktisk bliver bedre og bedre. Og fremtiden defineres af dem, der skaber den. Og derfor tror jeg på, at vi skal turde se på verden med åbne øjne og sige, hvor er det, vi kan gøre en forskel? Hvad er det, vi kan gøre? Verden er ikke blevet perfekt, men den er blevet bedre. Og det er der også, hvis man kigger ind mod Danmark og snæver ind på, hvor står Danmark henne i øjeblikket. Men jeg siger, at Danmark har et super godt udgangspunkt. Altså vi har på sådan det talmæssige grundlag, der er vi succes. Vi har den højeste beskæftigelse nogensinde. Der har aldrig nogensinde været flere danskere, der har været i arbejde end lige nu. Vi skal tilbage til tiden før 1987 for at finde et tidspunkt, hvor der var færre danskere, der blev forsørget af det offentlige. Vi har stigende velstand. På et tidspunkt der fik jeg opgjort i Finansministeriet, at fra sommeren 2015 og til foråret 2019, der var Danmark blevet 100 millioner kroner rigere om dagen. Om dagen. Og det er klart, det er ikke sådan, det rammer en af os. Det er ikke sådan en lotteri, hvor nu får du lov i dag, så får du i morgen osv. Men hvis man kigger på gennemsnittet af det, og det er også derfor, hvis man kigger omkring, så vil man nok kunne se, at selvfølgelig ikke jer, men naboens bil er blevet lidt større. Og I kender også nogen, der lige har fået skiftet køkkenet ud igen. Og hvor rejsen er ikke bare til Flensborg, men langt ud i verden. Altså, vi har fået nogle flere penge mellem hænderne, og vi har fået det på en sund måde, fordi de penge, vi har fået mellem hænderne, er ikke nogen, vi har lånt os til. Det er faktisk nogen, vi har tjent os til i de senere år. Vi har... Jo, du har fuldstændig ret i, at der er sket noget omkring aktieudbytte, men altså, det skete frem til sommeren 2015, og min statistik startede i sommeren 2015. Og når jeg tager det som deadline, så er det noget at gøre med et regeringsskifte, der skete lige der omkring. Bare lige to ting mere, jeg løbte. Det ene det er, at den her beskæftigelsesfremgang, vi har fået, den kom i 98 ud af 98 kommuner. Altså jeg kan godt huske på et tidspunkt, hvor vi snakkede om, at der gik godt i København og i det østjyske bybånd, men at hvis man kom fra Tønder eller Lemvig, eller muligvis Fur og Skive, så var der altså langt imellem jobfremgangen. Det, der er sket de seneste år, det er, at alle landets kommuner, uanset hvor vi boede henne, rent faktisk har haft jobfremgang. Og det er rigtig, rigtig godt. Og så sidst men ikke mindst, så skete der det her i sommer, at Danmark blev kåret til det land i verden, der er tættest på at leve op til FN's 17 verdensmål. Og det er jeg dobbelt glad for. Jeg er selvfølgelig glad for, at man ligger nummer et. Det er godt. Det viser, at rigtig mange danskere har taget målene til sig. Og det, der gjorde det ekstra godt, det var, at så slog vi svenskerne. De havde ligget nummer et i nogle år, og det synes jeg var lidt træls at se på. Men alt det, jeg nævnte her, det er nogle økonomiske termer. Det er gjort op materielt. Der, hvor jeg måske kan se en udfordring i Danmark, det er, hvad er det egentlig, vi er sammen om? Altså, hvad er det, der gør os til et folk, og ikke bare til mennesker, der bor i den samme stat? Hvad er danskernes sammenhængskraft? I øjeblikket ser vi, at der er rigtig mange steder, hvor man kan se, at kommuner er klemt i den ene ende af landet, og rigtig mange penge i den anden ende af landet. Vi kan se, at der er nogle kommuner, der sagtens kan investere i flotte bygninger og store prestigeanskaffelser. Og vi kan se, at man i Assens var nede og tilbød en ældre medborger, at det først var hver femte uge, at der kom hjemmehjælp forbi. Der er noget, der trækker skævt. Vi har rigtig mange store forventninger til vores sundhed, men vi har ikke flere uddannede sygeplejersker, der bare kan træde ind på sundhedsvæsenet og så gøre en ekstra indsats. Der er rigtig mange forældre rundt omkring, der er bekymrede for, hvad det er for en skole, de sender deres børn til. Og derfor kan vi også se, at de frie skoler bliver populære rigtig mange steder. Og jeg er jo selv vokset op på en fri skole. Begge mine forældre var friskolelærere.
Men på det andet tidspunkt, der var den frie skole i Bøvling, det var et aktivt tilvalg. Det var kommet ud fra en tid, hvor sognet var delt mellem grundtvigianerne og Indre Mission. Og det var fordi, man ønskede noget særligt. Det var ikke fordi, man fremvalgte folkeskolen. Og det, jeg oplever i dag, er desværre, at nogle af de frie skolers succes kommer af et fremvalg af folkeskolen. Og det synes jeg er problematisk. Der er sådan en bevægelse lige nu, der hedder, er der en voksen til stede? Og nej, det er ikke i Venstres folketingsgruppe, de snakker om det. Men det er jo fordi, at der er nogle mødre og fædre, der er bekymret for, om det at sende deres børn i den offentlige dagpleje, i den offentlige børnehave, om det er godt nok. Så vi har altså en situation, hvor vi er usikre på, om noget af det, der er kittet Danmark sammen, at man betaler en høj skat, og til gengæld får en god velfærdsservice, om det stadigvæk er der. Vi oplever i øjeblikket, at der er steder, hvor der er, så at sige, huller i vores samfundskontrakt. Nogle af stederne kalder vi den ghettoer. Jeg prøvede at besøge Gellerupparken i Aarhus som finansminister. Det krævede faktisk et større opbud af politi, at jeg kunne komme ud. Fordi samme dag, som jeg skulle forbi, var der et bryllup i den ene af indvandrerbanderne. Og det gjorde, at man tog ikke lade minister gå uden, at der var 6 betjente rundt om hele tiden. Vi hører historierne fra Odense om, hvordan at det er svært at komme ind i Vollsmose som brandmand med udslukningskøretøjerne, fordi man bliver set som en myndighed, nogen som er anderledes, nogen som er fjenden, og nogen som man skal stoppe med at komme ind. Vi oplevede her for ganske nyligt, det står i en af aviserne en dag, at der på Nørrebro er bevæbnede bander, der fungerer som vagtværn, fordi de stopper og kontrollerer almindelige borgere, der går forbi. Der er nogle steder, hvor der huller i vores samfundskontrakt. Der er nogle steder, hvor man kan sige, at de er en del af Danmark. Ja, geografisk er de, juridisk er de, men er en del af det Danmark, værdimæssigt, fællesskabsmæssigt, som vi gerne vil have. Og hvad er det egentlig, der samler Danmark? Noget af det allerførste fjernsyn, jeg kan huske, det var en gammel tv-serie, der hed En by i provinsen. Og når jeg en sjældent gang som knægt fik lov til at se En by i provinsen, så vidste jeg, at det var det, vi snakkede om, når jeg kom i skolen næste dag. For det var det, vi kunne se. Der hvor jeg voksede op, lidt uden for Lemvig, der var der ikke nogen mulighed for at tage hverken svensk eller tysk fjernsyn, så der var én kanal og én ting, vi så. Der var noget, vi var sammen om. Jeg er i dag rigtig glad for, at jeg har masser af kanaler. Jeg kan selv vælge, hvad jeg vil se. Og hvis jeg ikke gider se en kanal, så kan jeg hente noget streaming ned, der passer mig. Det er rigtig, rigtig godt. Men det er ikke til at tage en samtale hen over frokostbordet med mine kollegaer eller mine medarbejdere om, hvad der var i fjernsynet i går, fordi vi har set noget forskelligt. Vores kulturfællesskab, vores sammenhængskraft er blevet en anden. Ja, godt nok har vi fodboldlandsholdet, men er vi nu sikre på, at vi kan se dem i fjernsynet? Og så har vi kongehuset, men er det nok? Det, der sker, er jo, at vi mangler nogle ting, som tydeligt træder frem, som det, der samler os fra øst til vest, fra land til by, fra hovedstad til provins. Og derfor synes jeg, at vi har brug for at få bygget en ny form for samfundskontrakt op. En ny kontrakt om, hvad er det egentlig, der gør danskerne til et folk? Hvad er det, der gør, at vi er et fællesskab, som er mere end bare tilfældigt placeret i en geografisk setting? Og det er for mig at se, først og fremmest, at vi skal stadigvæk acceptere at betale en stor del af vores indkomst til fællesskabet. Og det kan være mærkeligt, at jeg skal stå her og sige det med mit politiske ståsted. Men jeg mener faktisk, at noget af det, der er dansk, og noget af det, som jeg gerne vil kæmpe for, det er, at vi stadigvæk har en velfærdsservice og en velfærdsmodel, hvor de bredeste skuldre bærer de tungeste byrder, og vi sørger for, at alle, uanset hvad de har haft indtægt, har mulighed for at have et godt og ordentligt liv. Uanset om de er unge, midt i livet eller ældre, så har man behov for at have en tryghed. Og den tryghed er faktisk også med til at gøre, at man tør satse, man tør engagere sig, man tør gøre noget, fordi man ikke behøver at være bange for, om ens børn kan få en uddannelse, og man selv kan få en god og værdig alderdom.
Når jeg nogle gange snakker med mine amerikanske venner, som har jævnaldrende børn med mig, så er deres største bekymring, der hvordan i alverden de skal betale for deres børns uddannelse. Jeg er glad for, at den bekymring er løftet af mine skuldre. Jo, jeg vil gerne have en lavere skat, eller færre afgifter, men jeg vil ikke have det på bekostning af, at vi har et velfærdssamfund, hvor vi er noget for hinanden. Men hvis man skal have et velfærdssamfund, hvor man er noget for hinanden, så skal man også have forventningen om, at de andre så også er noget for mig. At hvis det bliver mig, der har brug for hjælpen, at så kommer den også. At så er det også en hjælp, jeg kan være tryg ved. Og en hjælp, jeg vil være bekendt og byde min egen familie. Så vil jeg også have en hjælp, hvor jeg er sikker på, at de andre er med til at løfte og bære, hvis det er mig, der har brug for at få noget til gengæld. Og den hjælp tror jeg kun, man er villig til at give og betale skat for, hvis også man føler, at man har noget mere til fælles, end bare et forsikringsforhold over for hinanden. Man skal også have en fornemmelse af, at vi som land vil noget af det samme. Og det betyder for mig, at vi skal lave et samfund, hvor vi har nogle fællesskabsværdier. Hvor vi har nogle værdier omkring tolerance, omkring frisind, omkring frihed, som er gældende, og som gør, at vi både kan lave ting i fællesskab, men også vælge vores egne nuancer undervejs. Og det gør, at vi skal have reel frihed til egne valg. Her tænker jeg ikke kun på 3F i Kastrup, men altså reel frihed til at træffe sin egen valg. Vi skal give plads til hinanden, men vi skal give plads uden at lade minoriteterne dominere over for flertallet. Og så skal vi have udviklingsmuligheder i hele landet. Jeg tror, det er utroligt væsentligt, at hvis man skal have et samfund, der hænger sammen, så må man ikke føle, at nogen får lov til at udvikle sig på bekostning af andre. Altså, og det der sker i øjeblikket, det er jo, at vi ser, at der er nogle steder i landet, hvor det er nemmere at få lov til at udvikle sig, nemmere at få mulighed til at få udvikle sig. Fordi der er en stor koncentration af mennesker, af penge, af investeringsmuligheder og uddannelsesmuligheder. Jeg tror, at hvor vi i de seneste årtier har fokuseret rigtig meget på, at vores unge i Danmark skulle have så høj faglig uddannelse som muligt, og derfor skulle vi samle og specialisere dem, så skal vi de næste 10 år arbejde på at få nogle af uddannelserne placeret decentralt ud, så der er uddannelsesmuligheder i hele Danmark, og ikke kun i de største byer. Og så ved jeg godt, at unge jo har friheden til at vælge selv, og derfor er det vigtigt, at de her uddannelser, der kommer ud, ikke bliver B-uddannelser, ikke bliver andenklassesuddannelser, men uddannelser, der er stærke nok og attraktive nok til, at man gerne vil blive der. For der er jo et eller andet fantastisk dragende ved de store byer. Og det er som om, at når vi har sluppet vores unge ind til Aarhus, til Aalborg, til Odense, til København, så er det godt nok svært at få dem tilbage. Den landsby, hvor jeg kommer fra, Bøvling, der er ingen af mine klassekammerater, der er flyttet fra byen, som bagefter er flyttet tilbage. Ingen. Og derfor er det utroligt væsentligt, at vi giver nogle muligheder for, at man kan få nogle uddannelser, der ligger tættere på, så man kan få det liv, de muligheder, de kompetencer, man gerne vil have, uden at vi starter med at sende den til den anden ende af Danmark. Ellers får vi ikke Danmark, der hænger sammen. Og så skal vi engagere os i verden omkring os. Det, at vi skal søge et fællesskab med os selv, må ikke være, at vi er os selv nok. Nogle gange så bliver fællesskabet med andre, man er tæt på, det bliver først mest tydeligt, når man ser det i kontrast til resten af verden. Og derfor tror jeg på, at den samfundskontrakt, vi skal have, det er, at vi skal have et Danmark, der i højere grad finder ind til nogle af vores grundlæggende værdier. Vi skal have et Danmark, som giver plads til forskellighed, og et Danmark, der engagerer sig i verden omkring os. Det sidste, jeg prøver at komme ind på, det er sådan, hvad så med os som mennesker, hvor er vi egentlig på vej hen? Og nu står jeg, altså vi står alle sammen der, når vi kigger på verden, så starter vi med at kigge på os selv. Hvordan ser vores egen verden ud? Og jeg står med tre drenge, 12, 16 og 18 år. De står lige der i livet, hvor de skal til at finde ud af, hvad er det egentlig, de gerne vil være? Hvad er sådan deres fremtid? Og vi har spekuleret meget på,
hvad er egentlig, hvordan har de der drømme udviklet sig undervejs? Hvis man går tilbage et par generationer, så var det målsætningen, så var det sådan en fælles målsætning, noget man blev stolt af i familien, hvis man kunne sige, nu har vi fået familiens første student. Jeg kan stadigvæk huske min ældste kusine, der blev den første student i vores familie. Den slags brugte min forældres generation ikke. Mine forældre de kom ud at tjene, og så kom de på højskolen, og så kom de på en fri lærerskole i Aalrup, og det er deres baggrund. Så da Susanne blev student, det var sådan, yes, det her, det kunne vi også. I 80'erne, ja, der var målet for mange unge, det var at komme ud i det private erhvervsliv. Der var jobbetider, der var konservativ ungdom over det hele. Man skulle ud og tjene nogle penge, man skulle leve det store liv, og man skulle føre sig frem. Det var sådan målet, det kan man mene om, hvad man vil. Men det var sådan ligesom det mål, man havde, man skulle den vej. I nullerne, der blev målet, det blev sådan i høj grad at komme ind på universitetet. Anders Fogh Rasmussen rejste til Kina, han så, hvor hurtigt det gik derover. Han kom hjem og lagde en strategi, der hed, hvis de andre er billigere, så skal vi være bedre, vi skal være klogere, vi skal alle sammen læse noget fint, noget langt, så man skulle ind på universitetet, have en god titel, måske en hvid kittel, det var den vej, man skulle, og vi søgte at skubbe alle mulige, vi kunne, ind den vej. Hvad er målet for teenager i dag? Det er at være kendt. Rigtig mange vil bare gerne være kendt. De kigger på tv-kendisser. De kigger på YouTuber, Instagrammer, influencers. Det, der er vigtigt, det er at være noget, ikke at være nogen. Hvad er forskellen på det? Hvis du er noget, så er du noget, så er du et eller andet. Så er du enten en titel, eller du er skuespiller, eller du har... Du er populær. Hvis du er nogen, så er du et menneske med rødder og værdier. Og det vi ser i øjeblikket, det er en trang til at lede efter at være noget og større ligegyldighed med at være nogen. Man er kendt, fordi man er kendt. Ikke fordi man kan noget særligt. Det er ikke stræbelsen efter viden eller kundskaber. Det er stræbelsen efter genkendelse. Ikke hvor mange af jer, der sidder her, nu er vi heller ikke helt målgruppen, vil jeg sige. Der kender Anders Hemmingsen. Anders Hemmingsen er enkelte, der nikker. Anders Hemmingsen er Danmarks mest kendte Instagrammer. Han har 866.000 danskere, der følger, hvad han lægger op af billeder på Instagram. Det er flere, der følger ham, end der stemte på Venstre ved det sidste folketingsvalg. Og jeg skal bare lige hilse at sige, at alle partier i den her valgkamp, alle partier, de jagtede at få Anders Hemmingsen til at dele en af deres billeder. For han går ud til alle dem, som ikke læser avis, som ikke kommer til møderne, som ikke ser TV-avis, som ikke er interesseret i nyhederne på nettet. De følger Anders Hemmingsen. Så succeset det var at få lavet et billede, der var så kreativt, at Anders ville smide det ud til sine 866.000 følgere. Er der nogen, der kender Christine Slots? Hun er så det, der hedder influencer. Altså, hun lever af at promovere produkter. Og det har hun gjort faktisk de sidste 5-7 år. Og hun er 20 år gammel. Christine Slots fortæller om tøj, make-up, og så svarer hun på hendes følgere. Hun bruger sin dag på at gå ind og svare deres kommentarer. Sådan at, måske ikke alle sammen, men rigtig mange har en fornemmelse af, at hey, hun svarede også mig. Hun er noget for mig. Christine Slots, hun er den storesøster, man ville ønske, man havde. Og som man jo kan slukke for, når man ikke gider have hende længere. Hun har langt over 350.000, der følger hende. Og hendes betydning for, hvad unge piger gerne vil uddanne sig til, gå op i, se ud som, er langt større end deres mors indflydelse. Men hvad kan de? Altså har de
Har de læst psykologi? Har de menneskevidenskab? Ved de, hvad det er, det betyder? Det, de skriver til den. Ikke meget bekendt. Jeg tvivler på, at når man er 20 år gammel, at man er nødt til at tage ret meget uddannelse. Og hun kan sagtens være god. Det, altså, jeg kender hende ikke. Jeg er ikke målgruppen overhovedet. Men hun var bare en af dem, som jeg lagde mærke til, da vi begyndte at snakke om de her influencers. Og hvad er det, der kan? Det, der sker i øjeblikket, det er, at det ikke er et spørgsmål om, hvad du ved. Det er et spørgsmål om, hvordan du ser ud. Og så begynder vi at skabe en overflade. Og den der overfladebetragtning, den er meget, meget farlig. Her i starten af september måned, lige efter alt det, der skete i Venstre og i Brejning, så besluttede jeg for at komme ud og lige have ro til at tænke. Så tog vi og kørte ned, min hustru og vores yngste søn og jeg. Så kørte vi til Alsace, ned til en lille by, der hedder Rikavir, og smagte noget god hvidvin og havde fred og ro til at tænke nogle tanker. Og så sad jeg på en af de der restauranter og fik en kop kaffe, og så kom der to piger hen. Og det var sjovt, det var, at vi havde masser af tid den næste middag. Og det havde de også. De brugte halvanden time. Ikke på at se byen. Ikke på at smage rødvin eller hvidvin. De brugte halvanden time på at gå rundt og tage billeder af hinanden. Og lige tjekke op, om det rigtige filter var der. Om håret det blafrede helt naturligt skødesløst, som de gerne ville have det til at være. Og i halvanden time lavede de ikke andet end tage billeder af hinanden. For det skulle se perfekt ud. I deres verden skulle det være perfekt. Og problemet det er, at den der perfekthedskultur, som skal til for at være kendt, den skaber et billede af, at alle de andres liv er perfekte, og mit liv er kedeligt. Hold da op, hvor lever de andre et liv, hvor solen altid skinner, hvor solnedgangen er smuk, hvor man er sammen med venner i festlig lag, hvor man griner, for det er jo det, jeg ser på deres Facebook eller deres Instagram. Der er ikke ret mange, der lægger et billede op af, at deres cykel er punkteret i regnvejr. Der er ikke ret mange, der lægger op af, at de sidder alene med deres robotmader, fordi at der var sgu ikke rigtig nogen i kantinen, der lige satte sig ved samme bord. Og derfor tror man på, at de andre lever det liv der. Vi blev frisat over de senere år. Vi blev frisat økonomisk. Altså, vi har fået økonomiske muligheder. Jeg tror på, at der er rigtig mange i 50'erne og 60'erne, der levede i elendige ægteskaber. Men var nødt til at leve sammen, fordi der var ikke økonomi til, at man kunne gøre andet. Og kvinder, der ikke var på arbejdsmarkedet, de, var det en, der sagde ja? Nå, det kunne godt være, at der var nogen, der følte, at det ramte dem. Men altså, kvinder har ikke mulighed for at komme ud på arbejdsmarkedet, og på den måde være økonomisk frigjort. I dag er vi økonomisk meget bedre stillet, og vi er frigjort. Vi har også frigjort det seksuelt. Altså, der er jo nærmest ikke nogen tabuer tilbage. Man kan være, hvad man vil. Man kan gøre, hvad man vil med dem, man vil. Nogle gange bliver jeg helt forvirret over, hvad der er af kombinationsmuligheder. Og tænker, ja, dem om det. Men der er ikke noget tabu tilbage. På samme måde er vi jo geografisk frisatte. Med computer og telefoner og med internet, så kan vi være sammen med dem, vi vil være sammen med, uanset om de er på den anden side af jordkloden. Vi kan snakke med dem, vi kan se dem, vi kan skype med dem, vi kan lave et virtuelt fællesskab, uanset hvor i verden de er. Og vi behøver ikke interessere os for dem, der bor ved siden af os. Fordi hvis vi ikke interesserer os for det samme, så vi bare interesserer os for, for noget andet, sammen med nogle andre, der bor et helt andet sted. Så vi bliver frigjort, og det er rigtig, rigtig godt. Men i frigjortheden risikerer der at ligge en rodløshed. Fordi, hvad er det egentlig? Hvad er det egentlig, vi gerne vil? Og hvis man kigger på det, så er et nyhedsindslag i TV-avisen gået fra at være cirka 30 sekunder i gennemsnit til at være cirka 10 sekunder i gennemsnit. Hvis vi tager, hvad der er på avisernes hjemmesider på nettet, så er det væsentligste det at logge jer ind til at klikke på overskriften. Og derfor bliver overskriften lavet, så I bliver fanget ind. I bliver nysgerrige. I bliver ikke oplyst. I bliver narret. I bliver narret til at klikke ind, sådan at de kan sælge en annonce også på den underliggende side. Og derfor har vi
fået en mentalitet, hvor vi har kortere og kortere koncentrationsspænd. Nu er det ikke et problem her, men jeg har godt nok været rundt til rigtig mange foredrag, både når jeg selv har stået på talerstolen og andre har stået på talerstolen, at det går ikke lang tid, før folk de finder deres telefon frem for inderlommen og lige begynder at se, sker der noget spændende et andet sted. Hvor lang koncentrationstid har man? Jeg har gode venner, der er lærer. De siger, at det er meget svært at holde koncentrationen i en time, hvis ikke vi får skabt noget bevægelse undervejs. Det med at stå og kunne fortælle, læse højt, læse en bog højt for en klasse, er meget svært, fordi de kan ikke sidde stille. Deres koncentrationsevne er blevet så lille. Og derfor så er der nogle faresignaler, som vi skal prøve at gøre noget ved. Og jeg tror faktisk, at danskerne er ved at få øjnene op for de her faresignaler. Fordi det, jeg egentlig oplever ude i spirene, det er, at nu begynder der nogle fællesskaber at vende tilbage igen. Den idé, som Bertel Haarder ikke opfandt, men tog med hjem fra Gotland om at lave folkemøder på Bornholm, har nu spredt sig. Folkemødet på Bornholm, kulturmødet på Mors, landdistriktsmødet i Skive, naturmødet i Nordjylland. Der er rigtig mange idrættens topmøde i Aalborg. Tematiske folkemøder på Møn og i Køge. Der er rigtig mange steder, hvor man får ud af, at det der med at mødes ansigt til ansigt, det med at kunne snakke med hinanden, det med at blive oplyst, det med at dem, der rent faktisk bor ved siden af mig, også er interessante for mig, det er kommet tilbage. Jeg ser mange steder, hvor man begynder at lave fællesskabsspisninger. Man spiser sammen i landsbyen, man spiser sammen i gaden, man spiser sammen i opgangen. Jeg har haft en lejlighed ude på Christianshavn, som jeg bruger når jeg er i København, de sidste 10 år. Det første i år, at jeg har set opslag om, at nogen foreslår, skulle ikke begynde at lave noget fællesspisning. De første 9 år, der var det helt ligegyldigt. Nu må vi se, hvor mange der vil være med, og om det kan holde mere end sommeren og tagterrassen over. Men jeg oplever, at der kommer noget tilbage. Jeg oplever også, at flere og flere de er med på, at de der telefoner, de er altså noget, der skal lægges væk. Jeg har lavet det, at når jeg er ude med gode venner, så starter jeg med at foreslå en lille leg. Jeg foreslår, at når nu vi spiser sammen, eller får en øl sammen, eller en kop kaffe sammen, så leger vi en leg, der hedder, den der tager telefonen først, betaler regningen. Og det gør jo faktisk, at vi er nødt til at snakke med hinanden. Også når vi synes, at det den anden siger, måske er lidt kedeligt. Men så er det jo op til os at gøre samtalen spændende. Og det gør faktisk rigtig, rigtig meget for samtalen, om man er helt til stede, eller 80% til stede, eller kun 20% til stede. Og det betyder noget. En af de ting, vi lige har besluttet, jeg ved ikke, hvordan I har det hos de radikale, men en af de ting, vi har besluttet i Venstres folketingsgruppe, bare som sådan en nedtrapning, det er, at nu om tirsdagen, er der ingen, der må have mobiltelefoner med. Vi tør ikke sige det hele ugen igennem, fordi folk, de er også, altså, de nærmest hopper i stolen, da vi foreslog det, men om tirsdagen har ingen mobiltelefoner med. En dag om ugen, når vi mødes halvanden time, der må vi faktisk godt kunne lytte fuldt ud koncentreret til hinanden. Og så ved jeg selvfølgelig godt, at man sagtens også, nogen er i stand til at sidde med åbne øjne og sove, og ikke følge med. Men det er trods alt færre end dem, der hele tiden sidder med næsen nede i telefonen. Jeg tror på, at Facebook er godt, men face to face, det vinder, hvis bare vi er bevidste om det. Og på spørgsmålet, hvor er vi på vej hen? Der er svaret ganske enkelt. Vi er på vej lige derhen, hvor vi selv går. Verden er ikke et sæt togskinner, der er lagt ud, som vi skal følge. Verden er ikke en asfalteret vej, som man bliver draget imod. Verden er en åben mulighed, og vi går derhen, hvor vi selv vil. Vi går derhen, hvor vi ønsker, fordi verdens udvikling er summen af vores beslutninger. Det er ikke en forudfattet vej, destineret af andre. Det er, hvad vi selv gør den til. Beslutninger, det træffes af dem, der møder op. Det betyder, at det er dem, der lægger linjen og gør det interessant for andre at følge efter. Og det kan være svært at gå forrest. Jeg har alle prøvet at gå i lidt høj græs, at den, der går forrest, skal bruge lidt ekstra kræfter.
at dem, der går bagefter, de så i højere grad følger efter. Så verden er på vej derhen, hvor vi ønsker det. Jeg er faktisk meget optimistisk, anlagt af natur, men det er også på verdens vegne. Hvis vi ønsker en bedre verden, så kan vi gøre det. Og når en gang imellem, især i de senere måneder, har snakket med unge mennesker, der synes, at politik er alt for langt væk fra dem, og hvad verden kan de gøre, så jeg kunne pege over på Greta Thunberg og sige, en 16-årig pige fra Sverige kan forandre verden, fordi hun ville. Hvorfor skulle vi så ikke kunne gøre det, hvis vi vil? Spørgsmålet er, om vi vil, og vi tør. Jeg synes, at vi ser en tendens til, at fællesskaberne vender frem igen. Og det synes jeg er stærkt. Men hvor vi er på vej hen, det bestemmer I, for det er jer, der skal leve i fremtiden. Tak for ordet.